Jeg vil i det følgende gennemgå de forskellige loads, hvordan de virker og påføres osv. Jeg har tegnet en klods her og lavet en skål i den. Jeg lægger lige i første omgang en fix constraint hernede, så vil jeg placere en force og efterfølgende et pressure nede i skålen. Så jeg først placerer force, så virker den i en underlig retning, når det er på sådan en krum overflade. Der kan jeg stjæle eller bruge en referencegeometri til at vælge min retning ud fra, og så placere den her på 350 kN. Det prøver jeg at sige okay til, og så prøver jeg lige at se en simulering af det. Nu har jeg så sat den på adjusted gange 5, for at virkelig at kunne se, hvad der sker. Så lige prøver at sige animate til det. Så kan man meget tydeligt se, hvad der sker. Den presser simpelthen hele skålen ned igennem klodsen, så at sige. Hvis jeg i stedet for lige suppressor med den her force, lægger et pressure i stedet for, og pressure de indtastes i MPA. Så jeg vælger 100 MPA og siger okay til det, og så prøver jeg lige at lave en simulering af det. Så kan man se, at den presser egentlig jævnt på hele fladen, den presser vinkelret på tangenten, helt konkret. Og hvis jeg animerer det, så kan man se, at den forsøger at udvide skålen, hvilket også er den måde, et tryk normalt vil agere på. Så det er forskellen på force og pressure. På en lige overflade er der ingen forskel, men på krumme overflader er der meget stor forskel på, hvad for en man vælger. Prøv at gå videre, og prøv at lægge nogle kræfter i huller, i stedet for at se, hvordan man gør det bedst. Lægger jeg en fixed constraint herop og siger okay. Så prøver jeg først at placere en force over i det her hul. Og der skal jeg igen have styret min retning. Der har jeg ikke noget geometri, jeg kan bruge til reference. Så jeg bliver nødt til at bruge vector components i stedet for. Jeg vælger y-aksen og lægger 10 kN der. I det andet hul herover, der ligger jeg en bearing load. Og den ligger jeg også i y-retningen og giver den samme størrelse, de 10 kN. Det prøver jeg at sige okay til. Og så prøver jeg lige at simulere det. Den har jeg så også sat til adjusted gange 2, for at bedre kunne se min deformation. Og som det kan se, så er der stor forskel på de to, på trods af, at størrelsen på belastningen er den samme. Jeg er helt oppe på næsten 150 her, og ligger på omkring 65 herover. Jeg kan også se, at deformationsbilledet er meget anderledes. En bearing load, det er en parabolsk belastning, simpelthen. Og det er det mest retvisende billede, hvis man skal putte belastninger i huller. Jeg kunne eventuelt have delt hullet i to, så ville jeg også få en højere spænding her, næsten det dobbelte. Men det nemmeste er at bruge en bearing load, og det er også det mest rigtige. Hvis jeg nu gerne vil analysere herover lidt nærmere, så kan jeg jo gøre det, at jeg går ind i min color bar, slår maksimum fra og siger, at jeg vil kun se op til 70 mpa. Så får jeg et mere nuanceret spændingsbillede herinde. Til gengæld så får jeg en masse røde zoner herover, så jeg kan ikke se så meget herover længere, men jeg kan se her, hvad der foregår. Det kan være en meget stor hjælp at sidde og justere på de her skalaer, men man skal selvfølgelig også passe på med det, det er klart. Så det er forskellen på bearing load og på force. Så går videre igen over til det her bjælkelignende emne, så lægger jeg lige en fixed constraint i enden af det her, så den vil agere som indspændt. Og så i første omgang vil jeg prøve at lægge et moment på, og sige, at det virker på den der flade, og der kan jeg igen bruge vector components, og jeg lægger det i y, og jeg lægger det på 1000 Nm. Det kan jeg lige prøve at simulere. Og se, jeg får sådan et forventeligt vrid. Så den er der egentlig ikke så meget i, den her moment. Den suppresser jeg lige igen. Så vil jeg nu forsøge at lægge, eller jeg vil lægge en remote force. Der udvælger jeg den flade, kraften skal virke på. Og så ligger den automatisk i 0,0. Så har jeg mulighed for her at styre koordinaterne skal placeres i. Jeg kan fx sige 1000 i y. Så hopper den derud. Og lad os sige 300 i z. Så har jeg sådan en remote force liggende ude i rummet, men virkende på den flade, jeg har valgt der. Hvis jeg lige giver den en størrelse på 10 kN, og prøver at sige okay til det, og så lige prøver at gennemføre min beregning. Så får jeg sådan en bøjning, som jeg kan se der. Hvis jeg lige
Går her ind og højreklikker på min reaktionskraft, så kan jeg se, at jeg har en forskydningskraft på de 10 kN, som svarer til størrelsen på kraften her. Og så har jeg momenter i henholdsvis x, y og z, fordi at den ligger forskudt ude i rummet. Det er en stor fordel, hvis man regner på et emne fra en større konstruktion, hvor der ikke er nogen direkte kraftpåvirkning på emnet. Så har jeg også den, der hedder gravity. Og gravity, det er simpelthen tyngdeaccelerationen, jeg ligger på. Altså, så jeg regner med egenvægten. Skal bare vælge den flade, jeg vil bruge som reference. Til sidst så vil jeg vise den, der hedder body load. Og body load, det giver mig mulighed for at påføre vinkelaccelerationer og hastigheder. Og også lineære accelerationer og hastighed. Allerførst så lægger jeg en pin constraint herinde. Og den her, det er jo en roterende klinge. Det vil sige, jeg giver den fri i aksial og fixerer den i tangential. Det prøver jeg at sige okay til. Og så siger jeg, at jeg vil lægge en vinkelhastighed herinde. Så her kan jeg vælge mellem hastighed og acceleration. Jeg kunne også have valgt linjer i stedet for. Men jeg vælger en vinkelhastighed. Jeg siger, at den skal virke herindefra. Og den skal have en størrelse, og det indtaster jeg i grader per sekund. Her forestiller jeg mig, at den her den kan komme helt op på 12.000 omdrejninger i minuttet. Det svarer til 200 omdrejninger per sekund, hvilket må være 200 gange 360 grader per sekund. Så det prøver jeg at sige okay til, og så kan jeg lige prøve at simulere det. Og der får jeg nogle resultater frem. Jeg kan se, at jeg har herude, der har jeg et stress på omkring 65, og inde i midten omkring 75-80 stykker. Nu er det her en relativt simpel beregning, i den forstand, at jeg har kun omkring 9.000 nodes, så det er ikke svært for computeren, det tog heller ikke så lang tid. Havde det været et meget kompliceret emne, så ville jeg kunne udnytte den symmetri, der er i emnet, og kun regne på en lille del af emnet faktisk. Altså skære et stykke ud. Så vil jeg lige prøve at vise hurtigt, hvordan man gør. Lige prøve at sige finish, og så siger en create sketch, og tegner lige en linje her. Og der. Og de siger finish sketch. Og så kan jeg vælge den, der hedder split. Og sige, jeg vil split solid. Jeg vil bruge det der som split tool. Og så skal jeg lige vende den en gang. Og sige okay. Hov, det var forkert. Så siger jeg lige split igen. Og sådan der. Og sige okay. Så har jeg det her lille stykke tilbage. Hvis jeg går tilbage i min environment. Og siger stress analyze. Så skal jeg lige lægge en frictionless constraint der og der, altså i mit snit, så at sige, og lige sige apply til det. Og så kan jeg sådan set godt køre en højere detaljeringsgrad på mit mesh. Så jeg laver lige sådan der, så prøver jeg at sige update mesh. Så har jeg skåret det ned, så jeg er helt nede på 2000 nodes nu. Så prøver jeg at sige simulate til det og siger run. Jeg kan lige lægge en probe label, for lige at aflæse den der. Og I kan se, jeg får med en vis variation, men jeg får de samme resultater. Og jeg har, selvom jeg har kørt dobbelt så mange elementer, så har jeg stadigvæk kun en fjerdedel af de elementer, jeg havde, da jeg kørte på den store klinge, så at sige. Så det kan være en meget stor fordel at lave de her udsnit af konstruktionerne. Det gør man altså ved at lægge frictionless constraint, der hvor man har snittet. Så det var ganske kort, de forskellige kræfter og deres virkninger.